til Newcomers og Newcomers og helt også op, hvad der ellers findes af mennesker, der godt kan finde på at hate. Min unboxing, den fungerer på den måde, at jeg selvfølgelig unboxer denne kasse her. Og så siger jeg lidt facts om det, og siger, hvad jeg synes om det, og siger, om man synes, man skal få det selv. Så det er ikke kun her, unboxing, så der er den, farvel. Det er også lige lidt, hvad jeg siger lidt. Federe. så ja. God jul, folkens. Det her, det var en julegave, jeg fik her. Det er Turtle Beach Z6A. Som jeg nok kan se det her, Z6A. Air Force 6A. Yeah. Turtle Beach Air Force Z6A. Den koster sådan 1000 kroner, tror jeg. Og nu skal jeg lige sige, at det er ikke sådan, at alle mulige rige folk gik nærheden af mig. Der var nogen, der gik sammen om at købe den her pakke. Så det er ikke kun én person, der har betalt for den. Det er flere personer. Så ja. Men vi skal jo få den åbnet. Og det ser ud til, at der er sådan noget let noget her, som vi lige kan... Men det overgår jeg ikke, så jeg har en kniv bag ved mig. I got a knife, yes. Men jeg ser den frem her. Ordentlig syg køkkenkniv. Og efter jeg satte den på min ønskeliste, så læste jeg på Amazon og andre mærkelige steder, at den her, den har det med at gå i stykker lidt. Så det er, ja, det er lige sådan en note eller advarsel, eller ja, sådan der, til folk, der selv gerne vil have den. Det er, at det er vist muligt, at den meget let kan gå i stykker. Så pas godt på den. Faktisk så har de sagt, at de har ikke, de har passet godt på den, og så er det vist højre eller venstre. Hvad hedder det? speaker, der er gået i stykker uden nogen grund, så det er sådan lidt. Goddammit, det er svært, når jeg skal... Jeg har jo kun én hånd at gøre det her med, fordi jeg skal holde min iPod for op der. Okay, og så skal vi lige... Ja, jeg tror, det er godt nok. Ja, vi skal bare lige... I am Hulk. Nej, det er du faktisk ikke, Martin. Fuck, det er ikke til det her. Jeg har jo ikke nogen tripod eller noget ordentligt kamera, så det er sådan lidt... Men godt, nu skal vi åbne den. Og forresten, personligt her, sådan som vi kigger på den nu. Ja, jeg holder fast i min fod, fødder, så kan jeg... Nå. Jeg synes, det er meget fedt lavet kassen. Sådan. De har lige twistet den der, så man lige kan se. Det er på den på siden her. Så kan man også se den her ting. Det er sådan en til volume og... Ups. til volume og sådan noget. ja, det er også fordi, at man sagtens kan se, hvad det er, du har gang i, når du ikke skal filme det, du skal filme. Og så bagpå, der står lidt forskellige informationer. Bla bla bla. Det er ligegyldigt. Open. Fordi det kommer vi til at kigge på, når vi kommer ind i den jo. Og ja, det er et 5,1 surround. Goddammit. Sound. Sådan der. Og 5,1. Hvis jeg husker det, så vil jeg sådan redigere et billede ind. Med hvordan sådan et surround sound ser ud, hvis det er med rigtige speakers. Altså sådan nogle, der står på gulvet eller... Hænger i loftet eller sådan noget. Og hvis jeg glemmer det, så er det godt, at vi har YouTube, Google, så I kan tjekke det ud selv. Ja. Oh shit. Oh. Homemade Tommy gun. Oh my god. Det er godt nok lang tid siden, jeg lavede den. Okay, så spøjs indpakning. Hold lige fast med foden. Trækker ud. Oh my good lord. Nej, hvad var det der? Og der er ikke en skid med i pakken, så den kan vi så godt bare lægge herovre. Lad os se, her har vi det så. Vi er stadig indpakket. Jeg gætter på, at vi har ledning. Ja, der er ledninger om på den anden side. Ah, masse ting. Nej, døden er nær. Hvad er det her? Så vi har den her. Turtle Beach. Engineered for gaming. Ja, det kan vi ikke bruge den skid her. Ej, det er sådan et klistermærke. Tillykke. en eller anden, ja, advarsel ting. Whatever. Og manual gælder på. Jeg prøver at kigge igennem. Blablabla. Det har vi ikke brug for. Jeg er en mand, jeg har ikke brug for en manual. hvad har vi her? Det er til sådan splitter-agtigt, tror jeg. Hvis nu du... Ja, fordi at... Lad mig lige vise det her. Det er en ulempe ved den her. Men alligevel, jeg har... Så det dur fint nok ved mig, men
det er, at du skal have alle de her ledninger ind, for at den dur ordentligt som surround sound. Ved nogen, der skal man bare have USB-stik. Men her, der skal du have alle de her ledninger inde i din computer, for at det virker ordentligt. Og det er sådan lidt trist til folk, der ikke har det. Men så hvis man har det, og man så har noget andet, noget der også skal lige skal ind, så har man sådan en splitter, som man også godt kan få sit, for eksempel sin rigtige speakers ind eller sådan noget. Og jeg har også nogle rigtige speakers, så det er meget dejligt, at de sender det med faktisk. Det plejer at være sådan noget, som folk, som man selv skal købe siden af. Så det er faktisk meget godt. Det er sådan, yay, bonus! Woohoo! Men vi skal have den her ud. Hvordan vi lige får den ud? Altså, vi kan se, om for eksempel, der står der her, den er til mikrofon, CS, jeg har ingen idé om, hvad det betyder. Og så er der til front, speaker, og rear, det vil sige bagspeaker. Så har vi nok lige fået den til at hænge sammen her. Dejligt. Den tror jeg, vi er nødt til lige at unconnecte. Yes. For at kunne få den ud. Den er lige om igen. Hvad spørger du, Martin? Du ødelægger det hele. Ja. Og så, lad os prøve at... Øj. Giv den ud. Godt. Så fik vi pakket den ud. Ups, sådan der. Og her, der har vi så headsetet. Lad os se, hvordan kan vi... Nu skal vi lige se, hvordan vi kan twiste den her på forskellige mærkelige måder. Hvis nu vi lige holder her, så vi kan twiste den så meget rundt der. Det er ikke så meget, men det er jo fint nok. Og så meget rundt der. Det er ikke fordi, det er nødvendigt at have twistet den så meget, men... lad os se, hvordan kan vi justere den? Vi kan trække ud her. Ups. Så hvis vi lige fjerner den her, så kan vi trække den her frem og tilbage. Dejligt. Det her, det er sådan meget blødt. Det ligner, det mærker sådan noget, som meget lidt kan gå i stykker på mit hoved, ligesom på mit gamle headset. Så det er lidt skidt. Det her, det mærker sådan meget fint. Tja. Flytter sådan, det er lidt hårdt i det. Den her. Den drejer meget godt. Den føles som om, den er et eller andet grid, faktisk. Det er sådan, okay, det gør ikke nogen forskel. Og så er sådan en beskyttelse over det hele på den, som man kan se. den er meget sådan god justerable. Justerable. Den er meget justerable. Justerable. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det på dansk. Men den er meget god at vippe med. Den er meget god at vippe med. Du lyder også handlende til igen. Og så kan vi også få vippet den sådan her. Så den er meget god til at tilpasse sig sit eget kæmpe store mother fucking butcher hoved. Og så har vi den her. Den har jeg ikke fået kigget på nu. Men lad os kigge på den. Åh, shit, det er dårlig fokusering det der. Men kan I se det her? Jeg kan ikke se en skid. Sådan der. Her står der on my commute. Så jeg gætter på, at, at det, det er sådan on, og så er den muted, altså mikrofonen. Så lad os bare have den på on. Det er sådan... det er også fordi, alle kan høre, hvad du siger sådan noget, lige nu. Og her surround. Det er åbenbart, hvor meget surround man vil have. Og meget front man vil have. Okay, jeg ved ikke, hvor meget hvad CEN betyder. Så det er sådan lidt... det kan jeg bare google, hvis vi finder ud af det. og sub, jeg gætter på det her, hvor meget bass der skal være. Og jeg prøvede et af Turtle Beach headsettene inde i, hvad hedder det, GameStop. Og det var bare det var bare voldfed bass. Og så har vi til lyd her, og vi skal gå den helt over. Ja, så siger den klik, og så er den off. Og nu er det bare vold meget lyd. og den skal selvfølgelig bare plukkes til headsettet her. Plok, ja, whatever. Og så skal alt det her lort om bag i computeren. Øj, du skal lige til at bøvse, det er sådan lidt dejligt. yes, og så er du egentlig bare klar til at gå i gang med at game din mega awesome spiller sådan noget, med en ordentlig syg bass forhåbentligvis. Så ja, vi ses lige om lidt, når jeg har fået sat det op. Og så får jeg testet lidt og sådan noget, så yes, woo, yeah, bitches! Så fik jeg det testet. Og lige når jeg kigger her, så synes jeg faktisk, at jeg ligner lidt en idiot med den her på. Men det går nok. Fordi det her, det er et rigtig, rigtig godt headset. Forresten så har jeg også fundet ud af, hvis vi tager den her. Hvad? Lad os se. Der. Den her gør. Jeg har ikke testet det. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg lige skulle få det testet sådan helt. Men den gør det, at du kan skrue op og ned på, hvad hedder det? Chat. Det vil sige, hvis du sidder og snakker med en eller Skype, så kan du skrue op og ned på den lyd. Ret smart, hvis jeg selv skal sige det. Og bassen i den her, den kan du også justere på den her. Og så er den helt op, det er bare eksplosioner. Det er
voldfed bas, der er i det her. Og så altså, den her, jeg synes, den er meget god. Justerer bare. Passer meget godt lige der. Jeg prøver at optage det, det lyder fint nok. Men en ting, der virkelig er en ulempe, det er, der er intet baggrundsstøj overhovedet. Så jeg prøvede at optage mig selv, sige et eller andet, blablabla, whatever jeg nu sagde, og så slå på mit, nej, altså klik på mit keyboard, ligesom når jeg normalt vil klikke på det. Og nu kan jeg godt forstå, hvorfor min storesøster ikke kan sove, når jeg sidder om natten og bruger mit keyboard, for fuck, det larmer. Det er bare bum, bum, bum. Også jeg må klikke helt normalt, som jeg plejer. Det er Jesus Christ. Så det er en ret dårlig ting med det her. Altså, det er, der er intet baggrundsstøj overhovedet. Så det er skidt. Men ellers, altså, jeg synes, den er dejligere på. Jeg kan godt mærke, at mine ører føler sådan en lille smule. Det, her, der en, det gør en lille bit smule ondt-agtigt. Det er ikke sådan rigtig ondt. Det er bare sådan, som om, at de bare har brug for at lige slappe lidt af. Sådan lige tage med og lige slappe lidt af. Og sådan. det kan jeg godt mærke, at de har brug for lidt. Men det gør ikke så meget. Jeg tror, du kan stadig have på højst. Jeg tror stadig, du kan have det på et godt stykke tid, før der sker noget af det. Hvad har vi ellers? Det er lidt indviklet at sætte det op, når man skal op bag computeren, så sætte det i, fordi at, ja, min computer står op mod en væg, og jeg kan ikke bare sådan trække den ud af det. Jeg kan lige prøve at se her. Den står på, hvis vi kan. Det er svært. Den står på sådan en ting der, og den står op mod væggen, så jeg kan næsten ikke trække den ud. Eller, for helvede. Kan du ikke finde ud af det her, Martin? Ordentligt. Sådan der, nu kan jeg se det. Ja, der står den på. Det her, det er forresten den, jeg bruger til at gøre min computer rent med. Hvis I gerne vil vide det. Den står på den der, lige på kanten. Og hvis den ikke står lige på kanten og drejet ud og alle mulige mærkelige ting, så kan jeg ikke komme ind bagved den, og det er lidt træls. Men voldgulvet, fedt design, synes jeg personligt. Se bort fra, at jeg ligner en idiot, når jeg har den på. Jeg ligner ikke en idiot, men headset på DJ's. og så, altså, hvis vi, der er også, der var noget, jeg glemte at sige forresten. Hvis vi kigger på det lige her. Se, der. Hvis du har en Xbox, så kan du plukke den her til din Xbox. Og så kan du også bruge den som Xbox headset. Jeg tror ikke, du kan bruge den som PS3 headset, men hvis du har en Xbox, hvilket jeg ikke har, jeg har en PS3, så kan du gøre sådan. Men ellers, hvis det her headset holder, og det ikke går i stykker efter 2 måneder, hvilket det gør ved rigtig mange mennesker, af hvad jeg har fundet ud af, så vil jeg helt klart foreslå at gå ud og købe det. Altså, det er kun sådan der om, undskyld, det er kun 800 eller 1000 kroner for det her headset. Og det lyder måske som mange penge, men det er voldt godt headset. Og det er surround sound. Det dur, som det skal, surround soundet. Jeg kunne sagtens høre, hvis der var noget sådan bag ved mig, eller for ved mig, eller ved siden, eller ja. Det er bare godt, det her headset. Rigtig godt. Så ja, jeg vil foreslå, at hvis I skal have et headset, så prøv at få fat på sådan et her, for eksempel. Altså de andre Turtle Beach headsets. Hvis du gerne vil have et med et ordentligt syg bas, så skal det bare være Turtle Beach, fordi de andre er prøvet ude af GameStop. Det er også bare voldt syg bas. Det er mega fedt. Så ja, det er Turtle Beach Earforce Z6A. Z6A, bum bum bum, ja. Yeah. Og det er rigtig godt, synes jeg selv. Så det vil jeg bruge. Oh yeah. Og ja, I kommer nok til at høre lidt, når jeg optager i min video. Når jeg optager min video, men det går nok. Så ja, jamen have det godt, folkens. Så ses vi i næste video. Og ja, og jeg håber, I alle har haft en god jul. Yeah! Og fået nogle gode gaver. Og bare haft det hyggeligt. Så skal du klikke på slukken nu, Martin.